Ja, så folkens, vi er tilbage. Jeg har glædet mig sindssygt meget til det her. Vi åbner op for en ny afdeling af, YouTube'en her. Og den her del, den her kommer til at handle om knive, skæfter, knivhistorier. Alt inden for, kokkekniven, verkniven, hvad der ellers er af forskellige ting. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at komme ud med det her. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at vise jer, fordi jeg synes, der er for mange, der er kokkeelever og sådan noget, der ikke rigtig har styr på, hvad det egentlig er, de har i hånden. Egentlig bare sender det ud til en knivmager, og så får den slibet, og så går de igen. De har ikke, uden at egentlig have styr på skarphed og hvad forståelsen for, det står de egentlig har i hånden. Så der vil jeg rigtig gerne udnytte muligheden for det, og jeg har nogle gode kendskaber til forskellige folk, der er sindssygt dygtige inden for det her fag her, og lad dem fortælle om, hvad kniven og stål og skæftet og sådan noget, hvad forskellen er, og hvad deres historie er inden for det her. Så det er det her, de næste 8 afsnit kommer til at handle om. Men lad os kigge på det. I dag skal vi ind og besøge en mand ved navn Steffen Bak, som jeg har æren at kalde ven og kollega, gammel kollega. Han kom tilbage for 2 år siden, startede super, hoppede ind i oktober i de her fine lokaler. Vi er kommet ind til Steffen Bak nu. Vi skal til at lave min nye Santoku, hvor vi kører fra bund, og han forklarer lidt og det hele. Vi er inde i hans værksted lige nu. I kan se, der er forskellige her. Det kommer til at se nogle sådan her ud. Så jeg glæder mig som sindssygt. Jeg tror, jeg har ventet i 2-3 måneder, hvor han har fået stået hjem. Så jeg glæder mig. Og så skal vi hjem og lave noget mad bagefter med den selvfølgelig. Så lad os se, hvordan det bliver. Steffen, kan du ikke lige forklare lidt om kniven, du gør med at samle til mig? Det kan du tro. Det er en Santoku, lavet i det, man kalder Gen-san eller Gen-3-stål. Lavet efter den her samurai-konstruktion, som man også kan se på tegningen her. Det betyder, at man har et hårdt kernestål, i det her tilfælde, det man kalder Gen-san eller Gen-3-stål. Man kalder det også sølv-3-stål. Som er meget, meget hårdt, ligger i kernen. Og så ligger man sådan noget bløderstål på siderne, eller rustfyldt bløderstål på siderne, for ligesom at stabilisere op på stykket. Det er så tyndet rigtig, rigtig flot ind, så man får en kniv, der er lidt skarp og skær fantastisk. Så har man så det, man kalder Nasiji finish på kniven, det er sådan det, man kan se herovre. Nasiji betyder i det oversat til dansk airskins finish overflade. Netop fordi den får lidt den her sådan ro overflade, ligesom en ære kan have. Så har vi så involveret den indtil videre, og så får den et oktagonalt skæfte her, 8-kantet skæfte, lavet af magnoliatræ og valnød. Magnoliatræet er sådan et af de meget traditionelle træsorter at lave skæfter i, netop fordi det er ret let. Og det begynder så stille og roligt over tid at forme sig efterhånden, at man bruger. Det bliver super spændende. Ja, det jeg så gør her, det er, jeg tager lige varmer den her. Det er egentlig bare et stykke stål, der lige skal symbolisere, man kan sige, tangen på kniven. Og så det bliver godt varmt. Og få lavet hullet lige, og så det passer med tangen på kniven. Grund til at ikke varmer selve tangen op på den færdige kniv, det er, at så kan man ødelægge hærdningen, hvis kniven bliver for varm.
Så derfor tager vi den her, den kan ikke, den sker der ikke noget med, at den bliver meget varm. Så vil man selvfølgelig gerne have, at den kommer lige i, så den ikke kommer til at hverken køre op af skiftet eller nedad, men at det er sådan, at man kan sige, et jævn, at det virker naturligt. Samtidig med det vil man gerne have, at den kommer lige den vej der, og lige sådan den vej der, så den ikke, man kan sige, slår sig på nogle punkter, nogle ledere og kanter. Og nu er det så den egentlige kniv, vi så varmer tanken på her. Skruer lidt ned, så jeg ved, at den ikke bliver alt for varm. Så får det lige så lidt lim her. Allerførst tror jeg bare det er faktisk bare sådan nogle strips, jeg har lavet, der lige passer til. Fordi det hjælper ligesom med at gribe lidt rundt om tangen på kniven. Griber lidt rundt om tangen på kniven og sørger for, at limet også sætter sig godt fast. Så fyld den godt op. Og lige tjekker, at den er lige på alle ledere og kanter. Så ser sgu godt ud. Så skal den lige have lov til lige at falde til ro. What we do here is go back. Yes. Så er vi kommet så langt. Vi har fået den skiftet. Vi kan ligesom se, at der er nogle huller her. Og når der er huller her, det betyder altså, at vand og kødsmasker osv. det kan ende noget i. Det har vi selvfølgelig ikke lyst til. Så det skal vi da få sejlet. Så lægger vi nogle stykker lim op på. Og så med den helt autoriserede kniv. Så er den færdig. Jeg glæder mig helt exceptionelt til at vise, hvordan det her det skal være. Det er helt sindssygt. Jeg pakker den ud, når jeg kommer hjem. Jeg har lige prøvet at skære lidt hernede. Jeg har lige prøvet at... Hvad hedder det?
Det er simpelthen første snit med den nye kniv. Ej, jeg glæder mig. Jeg kan ikke engang høre det smør der. Vi kan prøve at se. Helt blank, helt glat. Ståltype, finish, hvad skiftet er lavet af, hvor den kniven er lavet. Alle mine informationer, hvis der er demens. Perfekt. Så jeg får selvfølgelig også lige et par plaster med. Just in case. Perfekt. Kommenter endelig, hvad man kan gøre bedre i næste afsnit, og så tager vi den derfra.